Lawrence har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Lawrence har fødselsdag, som har han jo i dag. Og høre Tell them to wait. hvordan vi alle spille vil, og høre nu her, hvordan vi spille vil. Dævn, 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 dævn. Lawrence har fødselsdag, og har han jo, og det er i dag. Lawrence har fødselsdag, og har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle fløjte vil, og hør nu her, hvordan vi fløjte vil. Lawrence har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Lawrence har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råbe vil, og hør nu her, hvordan vi råbe vil. Hurra, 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 hurra. Hurra, hurra, hurra! Det er faktisk først i morgen, Lawrence har fødselsdag. Hvor mange år du bliver i morgen? Som har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Tis, som har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle fløjte vil. Her kan fløjte nu her, hvordan vi fløjte vil. Hvad skal vi tromme? Tis, som har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Tis, som har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle tromme vil, og hør nu her, hvordan vi tromme vil. Fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Tis, som har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil, og hør nu her, hvordan vi spille vil. Blim, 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 blim. Så plejer du at synge hurra til sidst. Tis, som har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Tis, som har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råbe vil, og hør nu her, hvordan vi råbe vil. Hurra, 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 hurra. Sådan ja, det var flot. Skal vi så gå ud og hente kagen? Jo, det vil jeg. Værsgo, kom ned, så til som kan komme ned. Hej. Sådan. Hun ser smurt ud. Ja, hun er rigtig godt det. Nej, jeg tror, jeg har fået noget af fødselsdagen. Jeg kan overhovedet ikke. Kom nu. Ja, kom nu. Sådan, nu kører vi lige den ind på. Ej, den lige set. Der er lige en kniv og nogle tallerkener. Sikke en kage. Ordentlig stor kage, var. Ikke pille. Ikke pille. Elise. Sikke en kage. Ja, din mor har lavet den. Sådan. Hvornår får hun så gave? Hvornår får de gave? Det får hun nu. Nu? Ja. Tissum, kan du stille op på stolen her igen? Det er tallerkener til os. Ej, dansk mad. Den er så Den her så
den kage der. Super flot. Mor, Det er en af de børn. Det består du bare. Jeg tror, de skal hedder hun. Anemone? Vil du give til sådan kage? Eller kage? Jeg giver hende ikke kagen, ja. Vil du give hende gaven? Gør I bare sådan der? Ja. Sådan. Noget du? Ja. Ja, Ja. hvad er det? Titanka. Det er dig. Og så står der noget her på. Skal vi læse? Lad os lige læse, hvad der står. Ja, hvad står der på? Der står, kære Tisum, du ønskes hjerteligt tillykke med de 5 år. Kærlig hilsen børnehaven. Ja, det er tit. Super. Og så må du gerne pakke op. Det er god til mig. Nej, det er ikke. Det er Marianne, der har pakket den. Ja, det er fint. Ja, hun er god til. Ja, hun er god til at pakke ind. Hun er god til at pakke ind. Wow! Hvad står der der? Titan. Så må vi se. Kan du rejse dig op og vise den til sig? Så vi kan se den. Nej! Ja. Og hold den op, så vi lige kan få et billede af den. Nej, hvor er den fin. Det er... Prøv at vende den om. Prøv at vende om. Nej, der var... Nå, jeg troede, der var noget på bagsiden også. Okay. Tisser. Det var der ikke. Det er Lars, der har Det er lavet. Lars, der har lavet den, ja. Ja. Sådan den vej der, ikke også? Ah, Sådan der, ja. Lars har lavet den til dig. Og lad os få et billede. Der er helt sikkert. Sådan. Og kan du smile øje, så? Det var et godt billede. Sådan, fint. Så, værsgo at sidde ned. Så Hej, skal vi hej. pleje få tallerkener til. Ja. Eller bare et stykke papir, kan man. Og grit. Grit. Jon Grit. I må gerne lide det. Kan du se? Vil du have badet sat? Hvor sætter du Hvad med færdig? Birgitte? Thank you. Jeg skal have det der. I take give Birgitta. Og så må du spise kage. Så skal du dele den anden kage ud bag. Det er en god blonde. Har han bagt den godt? Så har jeg den mere. Jamen, det er nu det. Marianne. Nej, jeg skal ikke trylle det der sammen. Det er ikke... Skal du have mere kage? Så er det dialekt. Du skal sætte dig på stolen, ikke også? Du skal spænde Så op. kan det være, at jeg har travlt. Men det, I må gerne få 2 stykker. Jeg får bare et lille stykke her, så kan I spise det hele, ikke også? Prøv at sætte lidt på numsen. Ja, det får du også. Det får du også. Eller også så vi Spændende. Og vi Dig og Victoria, så du heller ikke brugt med. Lad os også dig, Camilla. Martin, dig over også. Så sender man den over igen. Sille, skal du have noget? Så siger du nej tak. Nej. Er det en god kage, Lån, så små have? Ja. Det er godt. En kage. Den her var med. Den var med. Den var med. Ja. Den var med. Den var mørk. Er det godt? Det var godt. Okay. Jeg har en bold. Den var meget fedt. Bastian, skal du have noget? Se, Bastian. Bastian, nej, klar. Du skal bare Bastian. Hvordan er det den her med? Her, det er mig. Så går du herover. Ja. Lad mig spørge Cecilie. Om Kasper, vi kan ikke stemme med. Og Naja. Camilla, vil du have det mere saft? Nej.
Camilla, vil du have med sig? Camilla. Kom ned og spørg Camilla. Vil du have mere kage, Camilla? Nej, vil du have den med sig? Skal du selv have noget, Lone? Vil du ikke have mere? Skal du have kage? Ja, jamen så tager du det og sætter den herover. Ja, skal du have et stykke? Skal du have et stykke? Vil du have det så? Elsker du det? Vil du have det så? Lige om lidt. Ja, jeg finder lige løst stykke her, det ikke er brugt.